Ja, altså spørgsmålet om, hvad er undersøgende journalistik, og hvorfor er den vigtig i dag? Altså undersøgende journalistik er den form for journalistik, hvor journalister som os dybt undersøger et enkelt emne af interesse, såsom alvorlige forbrydelser, racemæssig uretfærdighed, politiske korruption, det har vi meget af, eller virksomheders forseelser. Det, der er spørgsmål i dag, det er ikke kun, hvorfor undersøgende journalistik er vigtig og nødvendig. Det, der er spørgsmål i dag, det er, hvordan kombinerer vi i den nye medieæra, hvordan kombinerer vi undersøgende journalistik med fortællende journalistik? Altså, vi kender alle sammen undersøgende journalistik og fortællende journalistik hver for sig, men vi kender ikke kombinationen endnu. Hvordan inkorporerer man aktivt diverse digitale færdigheder i en historie, som udbredes via stemme og tekst eller billeder. Det er en af udfordringerne for journalisterne at arbejde med både undersøgende og fortællende journalistik, fordi det vil medføre brugerne en række kompetencer, som tilsammen har let til nye måder, hvorved de komplementerer hinanden, og de smelter sammen i noget hidtil uset. Disse hybridprocesser er ofte til diskussion, når man siger, hvordan journalistik er i en rivende udvikling. Hybriderne udfordrer den traditionelle forståelse af, hvordan journalistik leves og af hvem. Det er denne nye kombination, som vi i hvert fald ønsker at forfølge i vores journalistikarbejde. Vi mener også, at kombinationen af undersøgende journalistik og fortællende journalistik skal fokusere på politik, både nationalpolitik, men også international. Der skal også være fokus på samfundsrelaterede historier og emner. Det har i lang tid været sådan, at der har været en tendens til, at undersøgende journalistik ikke behøver at tage hensyn til muligheden for det personlige engagement hos modtageren, fordi historien i sig selv er værdifuld, da den typiske afdækker vigtige samfundsforhold. Det er derfor, kombinationen er spændende. Det styrker muligheden for, at nye modtagergrupper interesserer sig for historie. Vi kan se, at 65% af nyhedersmålgruppen i dag lytter til podcast og kombinerer det med nyhedslæsning. Den målgruppe er meget vigtig som udgangspunkt, når vi skal lave og arbejde med kombinationen af undersøgende og fortællende journalistik. Formålet med kombinationen af undersøgende og fortællende journalistik er simpelthen at styrke muligheden for engagement. Hvordan engagerer man publikum på en mere effektiv måde, således at det giver noget bedre værdi til nyhedshistorie.